Velkommen til uge 10, som handler om venner. Nu kommer der en lille vejledning til, hvordan du bruger materialerne. Om mandagen, der skal man tale lidt om følelser med sit barn. Og det kan godt være svært. Det kan i hvert fald også være spændende. Og vi har gjort lidt af det før i en tidligere uge. Her om mandagen, der når man har læst hiphop-historien, så skal man tage det bagerste billede herfra med fire ansigtsudtryk. Og det er jo glæde eller glad, og bange, ked af det og vred. Og dem har vi haft om før, men det kan være, at det er godt lige at få gentaget det med jeres barn igen. Hvordan kan man se, hvad det er for en følelse? Der er nogle tårer, der er noget glæde i øjnene, eller omkring munden, eller måske ser de vrede ud. Hvordan ser man ud, når man er de her følelser, skal I snakke om? Og så også, hvordan har man det, når man har de her følelser? Og ligesom sidste gang, så vil jeg rigtig gerne tale om nogle helt konkrete situationer, som barnet har været i, som I kan huske, gerne lige fra i går eller i dag, hvor de er blevet uvenner med en søsken, eller hvor de har været glade for noget, de har lavet eller fået, eller sådan en følelse, som de kan huske, fordi så er det meget nemmere for dem at forstå. Så det er om mandagen. Der kigger man på de fire smiles. Om tirsdagen, der skal man så tale om, hvad det er, der gør en ven til en god ven. Og der har de altså lavet sådan en hel liste her bagved med ting og sager, som en god ven i hvert fald er. En, jeg leger godt med. En, jeg kan snakke med. En, der hjælper mig. En, der kan hjælpe mig, hvis jeg har brug for det. En, jeg kan stole på. En, der ikke driller. En, der er sød og rar. En, der er god til at finde på lege. Og en, der ikke altid vil bestemme alting. Og dem kan I bruge, når I snakker om det med jeres barn. Det kan også være, at de lige selv først kan komme med nogle forklaringer på, hvad de mener er en god ven. Nogle gange så har børn meget få ord for det, så det eneste, de kan sige, det er, at en god ven, det er sådan en som Anna. Fordi det er det, deres gode ven hedder. Og derfor kan det være godt at have sådan en her lille liste med sætninger, som I kan bruge med dem. Og så kan de pludselig komme i tanke om, nå jo, men det er jo fordi Anna faktisk ikke altid vil bestemme og gerne vil være med og altid er sød. Og så kan de egentlig godt sætte ordene på. Så der er sådan en lille hjælpeværktøj til at tale om, hvad en god ven er. Og så synes jeg jo også godt, at I må tale om jer voksne, hvad I synes er en god ven og hvordan I er sammen med jeres venner. Fordi det er også altid interessant for børnene, at det kan være helt forskelligt. I leger måske ikke sammen med jeres venner, men så spiser I god mad sammen, eller I snakker sammen, eller går på tur sammen, et eller andet, I kan fortælle børnene. Og det synes jeg er en god idé. Så om onsdagen, der hedder dagen ligesom ansigtet viser. Og det er, fordi man netop skal tale om, hvordan ser ansigtet ud i de her forskellige følelser. Og der er det jo godt lige at tage et lille spejl frem, eller hvis man har et lille prinsessespejl, og så kan man lige sidde og kigge på, hvordan ser jeg egentlig ud, når jeg bliver overrasket, eller når jeg bliver glad, eller når jeg er rigtig ked af det. Det kan man faktisk godt se på ansigtet. Og man kan jo også bare gå ud til badeværelsespejlet, eller hvor det nu er, man har et. Den dag, der må I rigtig gerne tale om alle følelserne en gang til. Det gør overhovedet ikke noget, at det bliver gentaget igen. For man får bare flere og flere detaljer på hver gang. Måske kan I også tale om, at hele kroppen viser en masse af følelserne. Hvis man slet ikke kunne se hovedet, ville man så kunne se på kroppen, om den var glad eller om den var vred. I den forrige opgave, der var der også den der øvelse med, at man skulle lave sit ansigt til modellervoks, og så skulle man få hinanden til at smile og være sur. Den kan I jo bare lave en gang til, fordi den var også rigtig sjov. Og så har de lavet en lille ekstra. Man kan lige lave nogle opgaver, hvor man tæller på de her billeder, som jeg lige har herovre. Man skal kigge på billederne, og så skal man sige, hvad for en ting mangler. Altså, hvad for en fejl er der på et af billederne? Så kigger man rigtig længe, og der er i hvert fald tre æbler begge steder, og der er i hvert fald fire blomster. Og lige pludselig så opdager man, hvor fejlen er. Og det gør man altså på en masse billeder, som der er med i jeres papir. Hvis man vil lave lidt ekstra, så kan man også tælle forskellige ting. Sådan en lille start på matematik. Og så har de altså lavet plads til her, at man kan tælle, jeg vil holde den ordentligt, man kan tælle æbler, blomster, fugle og dyr. Og I finder jo bare på flere ting, hvis det er, at I synes, at det er en opgave, der er rigtig sjov for mit barn. Så er der masser at tælle. Om fredagen, der skal I tegne noget af det, I allerede har snakket om. I kan tegne
Barnet kan tegne sine venner. Barnet kan tegne nogle oplevelser, som det har haft med de her venner. Hvis nu I har talt om, at det er i hvert fald en ven, der er rigtig god til at finde på lege, så kan de jo tegne en af de lege. Og det er bare, at gentagelsen kommer igen for barnet, og så er de nødt til lige at reflektere lidt over det, for at få det ned på et papir, og derfor er det en ekstra god øvelse lige at lave. Så om fredagen, der skal de bare have lov til at tegne følelserne, tegne deres venner, tegne hvad de har leget med deres venner. Og ekstra aktiviteten var faktisk det her med også at tegne lejene. Så det kan man jo i hvert fald gøre også i weekenden, hvis man har brug for at lave lidt ekstra. Så det var uge 10 om venner. Rigtig god fornøjelse med det.